Hej Allan. Jeg vil lige gennemgå opgave 5. Yes, og vi starter bare med A i opgave 5. Bestem vinduets maksimale bredde og højde. Og så kan vi starte med at definere forskriften, som vi kan se, jeg har gjort her. Og så herefter findes vinduets maksimale højde, eller maksimum, som jeg har kaldt det. Og det gør vi ved at sætte x til 0. Og det kan vi ligesom gøre på grund af, at funktionen ligesom er symmetrisk omkring y-aksen, eller kan spejles i y-aksen, som vi også kan se på billedet her. Og vi får altså, at vinduets maksimum er 3. Yes. Og for at finde bredden, så kan vi bede Mabel om at solve funktionen, når fx er lige med 0. Og så kan vi altså se, at vi får 1,3521 og minus 1,3521, som ligesom er det maksimale bredde i de to forskellige ender, når y er større eller lig med 0, fordi grafen fortsætter med. Ja. Og så skal vi ligesom finde afstanden mellem de to tal, og det får vi til at være 2,7 cirka meter. Ja. Og i B'eren, der skal vi bestemme en forskrift for den parabel, der har samme maksimale bredde og højde som grafen for f. Og starter med at opskrive de punkter, vi har fået her og her for x og y. Og så kan vi så bruge det der polyregression, eller polyreg, til at tegne og finde forskriften for parablen. Og når vi så har gjort det, kan vi så se, at vi får den her fine parabel her, med den her forskrift. Og afrundet får vi den så til, at det er 1,642x i anden plus 3, og den har altså ikke nogen b-værdi. Eller den har jo vel i princippet en, men den er så vanvittigt lav, så den er dybest set lige med 0 afrundet. Og så sidst så har jeg prøvet at plotte de to grafer, altså både f af x her, den her, og så den nye parabel, vi ligesom har fået for at se, hvor meget de ligner hinanden. Og det kan vi altså godt se, at parablen ligesom ikke er helt perfekt til at beskrive den oprindelige funktion. Men man kan godt se, at toppunkterne er det samme, og bredden er ligesom det samme. Rødderne her. Så ja, det var egentlig bare det. Vi ses.